I Eggersbergs maleri med de tre buer fra Colosseum, der ved vi fra en tegning, museet har i samlingen, at maleriet er meget nøje udført efter den tegning. Og så har man også lavet en infrarød optagelse af maleriet, der viser en undertegning, en meget tydelig undertegning, som ikke afviger meget fra den oprindelige forlæg. Kun kan man se, at de yderste to buer er malet eller er tegnet lidt højere oppe, hvilket gør, at murene ser lidt tyndere ud. I det færdige maleri, kan man sige, i oliefarven, der er der så alligevel foretaget nogle ændringer, fordi der er kommet en ekstra række sten i buerne. Men ellers så holder Eggersberg sig meget nøje til sit oprindelige forlæg eller tegningen. Og brugen af undertegning, det ser vi også hos Eggersbergs elever. En af dem er Konstantin Hansen.